Yes. Jeg er næsten færdig med at downloade de der fly. 2012. Jeg har lige en pause, glor på Twitter. Jeg har spist den der pose chips. Vaskede fingre. Med stor billig med stormix. 200 billigt. 12 kroner på 120 gram. Det er billigt, det er så billigt. Jeg har lige med sådan en pose, der er så lige denne vej i. Den pose har jeg ikke, den 40. Så man kan se noget i. Jeg gemmer den her. Den der. Jo, jeg har med stormix, men det er ikke sådan en, men den er også mindre. Det er en 80 grams. En 80 gram, det er en 120. Så, der er mange. Og der er mange noget. Så der blødte jeg. Gider vi ikke mere. Det er fint nok. Det skulle være lidt mere lakrids i. Så jeg uploader det her i morgen. Det er ikke mere nu.